De kan stå tiden og rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi Kolonihøjen. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her nemlig. Forbi Kolonihøjen. Op over vinden. Ja, tak. Ja, og de klarer den. Nej. Okay, I har det, drenge. I har det. Jeg tror på det. Ja, over. Ja, godt klaret forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi Kolonihøjen. Der møder de. Nej, Cyklen ned. Okay, god fart over bomben. Forbi Kolonihøjen. Ja. Vippen. Ja tak. Op og væk.